højde rager mod skyerne. Vær på vagt! Vær på vagt! Det nye rige behersker! Snart ser jeg dig i øjnene med en gnist, der flammer himlen til helvede. Det nye rige! Det nye rige! Hør min poetiske rans! Et opråb mod din underdanighed. Kun en lille forhindring mod storhed. Luk ikke dine øjne i, men ikke din kind til. Vær et til stede og lyt. Erkend dit nederlag. Din tid er ud. En ny er kommet. En ny er født. Jeg har gjort store ting. Men jeg har gjort store ting. Min pik er vigtig. Jeg er interessant. Farverig. Farveløs. I kan faktisk slet ikke se mig. Pisser mod stormen. Den vender sig bort, løber sin vej. En mors kærlighed. Thank you.